Velkommen til Gjønninge Bygade 46D. Ønsker du også at angribe boligmarkedet på en lidt anden vis, så kontakt os på 4633 2020 og få en gratis og uforpligtende salgsvurdering. Hold dig oplyst og følg med på vores sociale medier. Det er ikke det, du kiggede forbi. Tak fordi du så med.